Hej alle sammen. I dag skal vi spille noget Murder Mystery 2. Det er et spil, hvor man skal dræbe hinanden, hvis man bliver morder. Og sheriff, så skal man skyde morderen. Og så hvis man hvis man er innocent, så skal man bare løbe rundt og collect coins. Så det er det, vi kommer til at spille i dag. Jeg håber, jeg bliver morder. Jeg ved det ikke endnu. Shit, der er mange hackers med. Der er jo kun... Hvad fanden? Nå. I det mindste er der nogen... I kan lige se min inventory her, hvis I vil det. Det er egentlig bare det, jeg har. Så vildt er det heller ikke. Men vi spiller altså kun en runde, fordi... Ja. Vil I se et secret room? Hvis du trykker der i så lang tid, så skal det her. 2 sek. Virk du. Sådan. Så kan vi gå ned her. Og så er map-builderen af MM2 maps der. Og nu kan man ikke komme ud igen, så ja. Vi venter bare. Okay, så begynder vi. Jeg ved, jeg bliver please. Jeg er blevet innocent. Nå. Så skal vi bare gå rundt og kolde han der hatterback. Lad mig bare gå så langsomt. Okay. Ej, der er så mange hackers med, der bare stjæler dine coins. Ikke irriterende. Men vi ved noget. Når de har fået fuld coins, så resetter de bare. Ja. Så hopper vi lidt rundt her. Collector coins. I kan se, at jeg har cirka næsten 500 coins. Min mål er at få 500 coins lige nu, inden den her runde er færdig, fordi så stopper jeg videoen. Vi kan også lige... der er også et... se om der er noget her nu. Der er han igen. Nu her. Lad os bare gå længere ned. Og op igen. Okay. Vi skal bare lige op her. Der er nyt at joine. Han er ikke ungåelig. Hvis I lige så det der, fordi jeg lige skulle have lyd af mine høretelefoner. Undskyld lige, fordi jeg ikke snakker så lang tid. Det er den første video, jeg taler i. Så jeg har aldrig prøvet det før. Nå, nu har jeg fuld coins. Godt lige gå lidt tur. Når den er oppe på 900 deroppe, så er runden slut. Okay, så skal vi bare se, om man kan... Nej, det kan man ikke. Man kan ikke gemme sig derinde. Det tager så lang tid. Jeg tror, morderen er en af de der hackers. De går kun efter coins. Men vi vinder lige om lidt. Tror jeg. Jeg tror snart, vi vinder. Ja. Godt så. Ja, det var det. Wow, det er højt. Tak fordi I så med. Vi ses i næste video.
Hej hej.